én læge i hele Aarhus, der troede på, at jeg var alvorligt syg, og lovede mig, at han ville undersøge mig. Han fandt ud af, at jeg havde kronisk leukemi. Den, der hedder CML, en daværende meget, meget livstruende sygdom. Jeg er skuffet over, at mennesker, eller læger, eller hvad det end er for faggrupper, eller mennesker i almindelighed, ikke stoler mere på hinanden. Måske var det fordi, jeg på det værende tidspunkt var arbejdsløs og fik kontanthjælp, og man derfor troede eller mistænkte mig for at ville udnytte systemet, at man troede, jeg var syg. Men jeg synes ikke, der er nogen undskyldninger for, at man starter med at have mistillid til folk på den måde, som jeg oplevede det. Man troede ikke på, at jeg var syg, når jeg sagde det. Den ene læge fandt så ud af, at jeg var så alvorligt syg, og det reddede mit liv. Selvom jeg var så tæt på det, som man overhovedet kunne komme. Til mit held, så kom der ny medicin, efter jeg havde valgt at tage hjem fra Rigshospitalet, hvor jeg var indlagt og skulle have haft en knoglemarvstransplantation. Men da jeg var så afkræftet af min sygdom, der blev konstateret i november 97, og jeg så over tabet af min far nogle få måneder efter i januar 98, at jeg vidste, at hvis jeg gennemgik den her knoglemarvstransplantation, så ville jeg dø. Så tog jeg hjem samme dag, som jeg skulle starte behandlingen. Og det reddede mit liv, fordi der senere kom ny medicin, som gør, at jeg den dag i dag er i live. Det er selvfølgelig skuffende, når man ikke har tillid til hinanden. Men jeg kan godt bruge ordet gal, når jeg skal fortælle om, hvordan jeg oplevede det, da jeg første gang mødte systemet, som jeg har fortalt om mange gange. Da jeg kom slæver med en fuldmagt for et meget, meget sygt og nødlidende menneske. Jeg blev rasende og gal over, at systemet ikke ville hjælpe et af de sygeste og mest nødlidende mennesker, jeg kunne finde. Og jeg var selvfølgelig dybt frustreret. Kunne ikke forstå, hvorfor der var nogen, der kunne opføre sig sådan. Men med tiden, da det gentog sig igen og igen og igen, efter jeg kom med nye mennesker, nye sager, samme situation, nødlidende mennesker, en fuldmagt til at repræsentere dem, og blev mødt med modvilje over for at give mig den mindste håndsrækning til at hjælpe de her mennesker. Det skulle gøres sværest muligt for mig overhovedet at hjælpe dem, og tage længst muligt tid. Ja, der blev jeg sgu gal. Rigtig gal. Og det er sikkert ikke så åbent at sige. Og det har ændret mit sind. For da jeg kom til socialforvaltningen første gang, hvor jeg ville hjælpe Per, der var jeg slet ikke den, jeg er i dag. Jeg var ikke noget, der lignede. Jeg var en almindelig, høflig, ung mand, som ikke kunne drømme om at gøre andre uskyldige mennesker fortræd. Som ikke kunne drømme om at hisse mig op uden grund, eller virke truende, eller noget som helst. Tværtimod, så var jeg mere forretningstypen, som pæn ordentlig sagde goddag til folk, og tiltalte det på en ordentlig måde. Og alligevel, så blev jeg mødt som jeg gjorde. Med fjendtlighed. Og nærmest ondskab.
Politiet, de medvirkede i og forsøger at hindre mig i at hjælpe nogle af de her nødlidende mennesker. Ja. Man kan tro det eller ej, men det gjorde de. Forbindelser mellem politikere og politi kan åbenbart gøre, at jeg kunne blive slæbt ned på politistationen eller beordret derned og blive givet et polititilhold udenom retssystemet. På trods af, at jeg intet ulovligt havde begået. På trods af, at jeg ikke var tiltalt for noget som helst. Og så fik jeg at vide af politibetjente fra Aarhus Politi, at hallo, fra og med dag har du et polititilhold. Du må ikke skrive, du må ikke ringe, du må ikke møde op på hele Socialcenter Syd, der hvor jeg førte flest sager, fordi det var formodentlig der, hvor de behandlede flest mennesker dårligt. Og overfor en række ledende personer i socialforvaltningen. På den måde forsøgte man at hindre mig i at føre socialsager, og hindre mig i at hjælpe nødlidende mennesker. Hvordan politi kan, som man tror, der skal medvirke til at gøre noget godt for samfundet, kan få sådan en rolle, det er jo ekstremt uhyggeligt. Når politik og politisk magt bliver blandet sammen med embedsmandsmagt, på den måde, som jeg fortæller om her, hvor politikere, som ønsker en bestemt politik over for nogle grupper af mennesker, som de vil svigte bevidst og ikke overholde gældende love overfor, så kan de bruge politivenner til at hjælpe dem med at gennemføre det, de nu ønsker, uanset hvor ulovligt og hvor strafbart det måtte være. Det er sgu da ikke uhyggeligt. Hvordan kan man have ledende politifolk, som medvirker i sådan noget? Det fatter jeg bare ikke. Men sådan har jeg oplevet det. Og det er jeg blevet gal og meget, meget skuffet. Ligeledes så skuffer det mig selvfølgelig helt enormt, når man så oplever de her uretfærdigheder, og man henvender sig til politikere og til presse og forsøger at fortælle om, hvad der foregår, og så ikke en eneste gider at høre på, hvad man siger. Det gør ham selv jo. Det har det i hvert fald gjort på mig. Jeg forstår ikke, hvordan vi nåede dertil. At en mand som mig ikke kan finde, stort set næsten ikke finde nogen mennesker. Det er i hvert fald så få, så det kan tælles på en hånd for mig, eller måske to, hvis jeg er meget heldig. Positivt indstillet. At der overhovedet giver høre på, hvad jeg har at sige. Hvordan kan vi nå dertil? Med de historier, jeg fortæller på den her hjemmeside. Det forstår jeg ganske enkelt ikke. Og jeg synes, det er så trist, så trist, så trist. Ingen gang min familie giver høre på, hvad jeg siger. Næsten hele min familie. Venner og bekendte, og så videre. Jeg føler ikke, at mennesker i almindelighed gider beskæftige sig med andet end deres egne problemer. Og det kan jeg ikke finde ord for. Hvor sørgeligt det er. Nu er jeg nødt til at stoppe. Fordi ellers så kan det ikke være på det her punkt. Og jeg er nødt til at nå til den afgørende forklaring på, hvorfor jeg er så rasende, som jeg er i dag. For jeg er blevet endnu mere rasende, end jeg endnu har fortalt. Så jeg prøver at komme igen.